Ja, det vil vi. Vi vil ansætte 4.500 flere pædagoger, for der er nødt til at være flere voksne til vores børn. Så vi siger helt konkret, der skal være en voksen til tre børn i vuggestuerne, og der skal være en voksen, minimum en voksen, per seks børn i børnehaverne. Ja, det er vi kommet frem til. Vi går ind for minimumsnormeringer på kommunalt niveau, som skal gå ud til daginstitutionerne. Det er ikke sikkert, at de alle sammen skal være helt ens. Det er derfor, vi siger kommunalt niveau. Vi har ikke gjort det før, men vi er nået til, at der simpelthen er nødt til at være en bund. Jamen, det vil vi kæmpe benhårdt for. Det er jo et krav, som heldigvis mange stiller. Og jeg tror, vi er nået dertil, hvor forældrene har været på gaden. Børnene kan jo ikke selv på samme måde råbe op. Men det her, det er noget, der nu heldigvis har spredt sig. Så alle sådan set siger, at de vil levere. Men så er man også nødt til at blive konkret. Og der er vi altså nødt til at have nogle minimumsnormeringer. Vi har ingen ultimative krav, men vi har et meget tydeligt krav om, at der skal flere pædagoger til vores børn. Vi kan godt kalde det noget andet, men det skal være normeret. Det skal gå til de enkelte daginstitutioner, og det skal være fastsat, at det er det, det går til, sådan så det ikke ryger i desværre nogle af de andre huller, kommunerne har derude. Det er det, vi vil holde hende op på, og ja, det er en af de allerhøjeste prioriteter, Radikal Venstre har. Vi vil lade pengene følge med. I vores økonomiske plan, der lader vi pengene følge med den udvikling, børnetallet har, ligesom demografien, som det hedder, at det, der bliver flere ældre, lader vi også pengene følge med til. Vi vil uddanne flere på en bedre uddannelse, men vi vil også, fordi det kan ikke vente på det, så vi vil opkvalificere, det har vi også sat penge af til, de medhjælpere, der er derude nu, sådan så mange, mange flere kan opkvalificeres hurtigere. Det er helt afgørende for, at vi faktisk når op på det antal pædagoger, som vi ønsker, med de faglige kvalifikationer, der er nødvendige. Det er jo ikke bare opbevaring, det her. Og det endelig synes jeg, at det er blevet tydeligere i debatten i Danmark, at det ikke er det, det handler om. Det handler om reel faglighed til vores børns udvikling.